Justin's Race. Sangen er skrevet til og om vores kære statsminister Helle Thorning-Schmidt, og hvorfor det måske gik lidt skævt med hensyn til regeringsskiftet, det var fordi, at vi havde en affære. Vi har knaldet. Vi har været intime seksuelt. Også nogle gange. Ja, nu på skolen. Men i hvert fald så skrev jeg en sang til hende, fordi jeg synes, det tog ud over jer, ud til jer. For som det første, fordi jeg synes, I fortjener det. Fordi jeg er så smukke. I smukke mennesker. Der var en grund til, at I griner, fordi så ved I det ikke passer. Nej, det hedder Helle Thorning, og den kommer her. Jeg så dig første gang på Vesterbro. Hvis sådan en syn, der var nok til to. Din smarte charme og dit flotte smil kunne rykke selv den største bil. Ja, Helle Thorning. Helle Thorning. Du så på mig, og jeg så på dig. Vi så hinanden, vi var som en leg. Du tog min hånd og gik den samme vej. Jeg tog din bil, og jeg kyssede dig. Ja, det var fisse. Åh, Helle Thorning. Åh, Helle Thorning. Vores kærlighed er hemmelig. Det er også ret vemmelig. Men vi finder hinanden igen. Helle Thorning. Helle Thorning. Sangen blev for kort, jeg skriver mere. Op med hænderne, jeg vil se flere. Helle, kom med mig, det kunne være spæs. Hvis du giver mig lidt morgenfjæs, ja. Helle Thorning. Helle Thorning. Jeg fik faktisk Helles reaktion på den her. Og nu sagde jeg sådan, Anders, jeg bruger mig ikke så meget om selve tonen deri. Kunne du gøre det sådan lidt mere sådan lidt frisk? Så jeg tænkte, kunne du gøre det sådan lidt reggae-agtigt? Sådan. Sunshine, sunshine, hello.